igen. I dag vil jeg egentlig have anmeldt et nyt spil, som jeg har fået til min PlayStation. Ja, jeg ved ikke, om I kender det. Men i det, jeg så havde spillet, så kom min mor bræsende. Hej, skatter. Hvad er der? Har du ikke lyst til at komme lidt ud? Nej, jeg gider ikke nu. Viggo, du skal ud og lege. Jeg nåede til sidst tilbage. Skat, ved du hvad, vi skal ikke diskutere det. Vel, det er mig, der bestemmer. Nej. Jeg ved sgu ikke, hvordan jeg skal få dig ud. Ved du hvad, skat? Der var en lille pige, ikke? Der legede jeg udenfor hele dagen. Hele dagen fra morgen til aften. Ikke? Enten så stod jeg på rulleskøjter, eller også så... Okay. Altså, man render rundt ude på vejen og skyder. Eller man sidder herinde og spiller. Jamen, det kan da være lige meget. Og det med de gamle dage. Jeg orker bare ikke at høre mere om det. Hvad skal jeg? Vi leger krig. Ja, ved du hvad, skat? Kom du bare med ind for mig. Ikke også?